God. Jasne, er fat der grebet. Træk ham ned, Nick. Træk ham ned. Træk med benene. Træk med benene, Nick. Det ved Nick. Bare hold den der. Jasne der. Brug din hof. Yes. Godt, Nick. Yes. Fat ind bag nakken og så rundt om hovedet, Nick. Sæt den der dybere. Sæt den første hånd dybere. Sådan. Ind igen på den anden side. Og op på den anden side af hovedet igen. Bare stop. Stærk, kom nu. Sådan. Hold albuen tæt. Tæt på kroppen, så han ikke kan få hovedet ind, sådan der. Triangle. Træk ind til ham! Sådan, Nick. Du gør ham op. Jobber, Jacob. Og 3 minutter igen, Nick. Ja. Arbejde på den der. Vi må til årsnætter. Arme. Halvdelen af tiden er gået, Nick. Nick, gå efter det choke der. Gå efter collar choke, Nick. Træk ham ned. Træk i den der arm, der er fat i din krave. Fjern den fra din hals. Sådan der, spænd den over på den anden side af armen. Spænd din højre arm over på den anden side. Kom igen, Vend op!